Jamen, nu er jeg jo tilbage. Eller jeg kom tilbage i hvert fald. Det hele sluttede jo lidt, da jeg var en 17 år. Der var en del komplikationer derhjemme. Vi kunne ikke enes om, hvordan tingene skulle køres osv. Så jeg valgte at sige stop dengang. Men så havde jeg havde jo stadigvæk en masse ting, der skulle vise afløb for. Eller jeg skulle ud med, eller hvad man skal sige. Jeg savnede jo lidt af det, kigget fra at køre cross. Det kørte så lidt ud på et sidespor. Kom på kant med loven, blandt andet. Jeg havde jo et par år i København, hvor tingene stak lidt af for mig. Det må jeg nok være ærlig at indrømme. Men jeg ved, at de fleste, der kender mig sikkert også. Så var jeg hjemme og var bunderøv sammen med Peter Søjberg og alle de gode drenge og køre knallertræs. Så skulle jeg jo tilbage til København. Det var ligesom at komme hjem til en tom lejlighed. Altså, den eneste, der var glad for at se mig, det var min hund. Så kunne jeg bare mærke, at det var ikke der, jeg skulle være. Jeg skulle tilbage til Jylland. Tilbage til den jyske muld. Og være bunderøv. Lugt af sved og benzin igen. Så det gjorde jeg. Det tog mig cirka... Jamen, det var om mandagen, jeg tog beslutningen. Om fredagen, der var jeg hjemme i Jylland igen. Så havde jeg heldigvis min far, Jens Bramming. Og så havde jeg Anders Gren, som hjalp mig i gang igen. Det har været en kæmpe, kæmpe stor hjælp. I was there on the day truth died. Blood on my hands, throw them up in the sky. I was a number one sinner, no less. My life was a lie and my wish was a death. I fell in love with the ways of the world. Money, the fame, the booze, the girls. But I couldn't stay faithful if I tried. I turned into a devil, you can see it in my eyes. I blacked out, told you everything I ever did. I couldn't take all the lies I was living with. I broke your heart, woke up the next day. My bag's outside, yelling, get the hell away. You're not a husband, not a father, just a pig. And you can never change all the things that you did. That's when I knew it wouldn't last. You'll never get away when you're running from the past. Drosle lidt ned, og så køre ADM'erne, og så tage ud og hygge mig, som en dag som i dag, med Magnus. Prøv at se, om jeg kan lære de små drenge lidt, og give dem lidt af min erfaring. Synes du, jeg er træls, når jeg siger noget til dig ude på banen? Næh. Hvad? Næh. Du har været lidt sur på mig, ikke det? Lidt. Det er fordi, du ville hellere bare ligge og lave kunstner, end at være en rigtig gråskører og køre stærkt, ikke? Nej. Hvad? Nej. Er det fordi, du ligger og kører rundt og tænker på din kæreste hjemme? Jeg har ikke nogen kæreste. Det er ikke, hvad din mor hun siger. Jeg har ikke nogen kæreste. Er du sikker på det? Ja. Skal du være Danmarksmester en dag? Ja. Rise up.
floor.